Du lytter til Vi Elsker Series podcast med din vært, Kim Martin Sørensen, og hans medvært, tv- og streamingekspert Kjeld Reinicke. I dette afsnit fortsætter de to værter med at snakke om den store streamingkrig. Denne gang skal det handle om streamingtjenesten HBO Max, der snart kommer til Danmark. Velkommen til Vi Elsker Series podcast, hvor vi den her gang skal kigge nærmere på streamingtjenesten HBO Max, der formentlig i snarlig fremtid lander her i Danmark. Og med til at gøre os klogere på HBO Max, der har jeg streaming- og tv-ekspert Kjeld Reinicke med på en Zoom-forbindelse. Velkommen til dig igen, Kjeld. Tak skal du have. Så er vi her igen, først til næsten til at sige, til at snakke om det, der må blive vores tredje episode omkring den her streamingkrig, der jo raserer, kan man sige. Ja, ja, og vi kommer nok til at være her igen på det her tidspunkt, fordi det er lige præcis, som du selv siger, det vi ser nu er så meget første del af streamingkrigen, nemlig at de alle sammen er ved at ruste op og gøre forskellige ting. Og så om nogle år, så vil vi se, hvem der er vinder og taber i det her. Men det ser vi ikke lige nu. Nu ser vi kun investeringer, internationale investeringer, som også rammer Danmark. Lige præcis. Det er det, vi gør. Og hvis vi lige starter med, og tidligere har vi jo snakket om Disney Plus, og vi har snakket om Paramount Plus her for nylig. Og nu kigger vi jo så her i dag mod HBO Max. Og hvis vi lige sådan kigger på, hvilken størrelse det er, HBO Max, først og fremmest. Det er jo ejet af Warner Media, som endnu en gang er ejet af AT&T, som er en telegigant. Kan du ikke lige sådan prøve at sætte lidt ord på, hvad størrelse er det i forhold til de andre spillere? Her tænker jeg jo på Netflix og Viacom, CBS. Hvad størrelse er det? Ja, altså man kan sige, at det, der er ret vildt med det her, det er, at HBO har været der længst tid. Altså det har været der længere tid end Netflix og alle de andre serier. Fordi det, HBO har ligesom været det premium TV, som det hed, dengang der var Flow TV. Og de har ligesom, man kan sige, deres slogan, når HBO havde et slogan, så hed det it's not TV, it's HBO. Altså det her, det var ikke bare almindelig TV, det var bedre end TV. Og grunden til, at de er så gamle nu, det kan man se, når man ser HBO-jinglen, så ser man sådan noget sne, der siger tssst, og så står der HBO, ikke? Ja. Altså nu siger jeg tv-sne, for de lyttere, der ikke ved, hvad det er, det er helt okay, fordi de er bare så unge, de aldrig har oplevet det. Men for folk, der er ældre, de kan huske, at det hedder tv-signal, og hvis tv-signalet ikke kom ind, så kom der det, der hed sne på skærmen, det hed det, fordi man var. Men det var det. Så det viser også bare, hvor gamle de var. Så det kommer fra. Så jeg er gammel, fordi jeg kan huske sneen. Du er gammel. Du kan helt sikkert også huske VHS og noget, der hed DVD. Absolut. Absolut. Men præcis. Men så HBO er faktisk ret gammelt. Og det, som de så formåede at gøre, det var, at de har set noget, som de andre ikke, tv-kanaler ikke har set. De har set ved at lave sådan hyperkvalitet serier, så kunne man få folk til at betale ekstra penge. Så i kabel-tv-pakkerne i USA, der kunne man købe HBO, og da så streamingen kom, så begyndte de så at sælge streaming, altså deres egen kanal, som streamingkanal. Og det, der så skete, det var, at her for nogle år siden, så købte AT&T, som er TDC, svarer til TDC, de købte HBO, og de købte også et film- og tv-studie, som hed Warner Brothers. Og så mixede de to sammen og kaldte dem HBO Max, for ligesom at gøre noget ekstra ud af det. Og det vil sige, at der kom flere kanaler ind, det kan vi lige snakke om et øjeblik. Og det, der så er sket, det er, at inden de kommer til Danmark nu her, HBO Max, så bliver det så solgt igen. Bagefter det, så køber de så op i, at det bliver, at de går sammen med Discovery Channel i USA, præcis, ja. som også findes her i Danmark. Ja. Og det vil sige, at denne her HBO Max er faktisk tre, altså det er HBO fra det gamle, det er Warner Brothers, og så er det Discovery Plus, som vi kommer til at se i en eller anden form for mix.
Og vi ved ikke præcis, hvad det er, men det er så faktisk tre kanaler, man går sammen om. Ja, og ved du om, er det noget, vi kommer til at se med det samme? Fordi nu hedder det jo HBO Nordic her i Norden, og her i Danmark mest bekendt for os. Og HBO Nordic har jo differentieret sig lidt ved, man må ikke blande det sammen. Det er jo ikke HBO, men de har adgang til HBO-indhold, lige så vel som de har adgang til FX-indhold og Showtime-indhold. Men nu merger altså, alle HBO's globale brands merger så og bliver til HBO Max. Men hvad med sådan noget som Discovery? Altså, kan vi se det med det samme? Ryger det ind under samme paraply, eller bliver det holdt helt adskilt? Altså, det der så er med det her, det er, at det svaret er, det ved vi ikke helt, fordi i hvert forskelligt land, de launcher i over 100 lande, og det, der er ret kompliceret, det er, at i hvert land er der forskellige rettigheder fordelt her i de her år. Og det vil sige, at de skandinaviske rettigheder er forskellige fra de tyske, er forskellige fra de franske osv. osv. Så vi kommer ikke til at se den samme HBO Max, selvom de kalder det samme, så er det en kæmpe differentiering mellem de forskellige lande, fordi man har solgt sine tv-rettigheder. Det er virkelig kedeligt, men det er sandheden. Det er derfor, man kommer til at se forskellige ting. Det, der har været, det er os danskere, vi har været virkelig godt vante, fordi det, der har heddet HBO Nordic, har faktisk været en virkelig god deal, hvis man kan lide tv-serier. Fordi vi har mixet HBO, vi har mixet det, der hedder Showtime, og vi har mixet det, der hedder FX, og endda også noget af det, der hedder Hulu. Ja. FX, Hulu og Showtime er ejet af forskellige selskaber nu, så det ryger væk. Disney har købt rigtig meget af det til Disney+, så vi regner med, at det kommer på Disney+ kanalen, og hvad hedder det, og CBS, der ejer nogle andre ting, hvad hedder det, for eksempel Showtime, det kommer også et andet sted hen. Ja. Så det, man kan sige er med det her, det er, at nok nogle af de serier, som danskerne godt kan lide, når de har HBO, og tror er HBO-serier, de kommer til ikke at være der. Så gengæld kommer der så nye ting med det andet. Så vi er det store flyttedag det næste års tid i Danmark med tv-serier. Ja, og der kunne jeg godt tænke mig lige at dvæle lidt ved det, fordi hidtil så har HBO kvæg navnet. Altså, de har jo siddet rimelig tungt på positionen herhjemme. Også på grund af Game of Thrones, der især har borget det rigtig meget for HBO Nordic. Og de analyser, vi har lavet på Vi Elsker Serier, de analyser, man typisk ser, er, at HBO Nordic typisk er den streamingtjeneste, man har foretrukket ud over Netflix. Det har ligesom været dem, der har været garant for at have mest kvalitetsindhold. Hvad kommer det her til at gøre ved HBO? Disney er jo også kommet. Altså, hvordan bliver positionen? Det styrker vel positionen, at det bliver til HBO Max? Eller hvordan tror du, de kommer til at positionere sig? Altså, for det første er det et rigtig godt spørgsmål, fordi det ved vi faktisk ikke. Og det man kan sige er, at Disney Plus er kommet rigtig godt fra start. Det må man bare sige. Jeg har ikke set de seneste tal, men noget tyder på, at de faktisk er blevet større end HBO i Danmark. Så vi ser, Netflix er klart den største, ikke? Men jeg tror faktisk, at de, hvis ikke de er større, så er de i hvert fald, nu har jeg ikke set de seneste tal, men de er i hvert fald ret godt med. Og det, der er ret vildt, det er, at de jo kun har været her i 6 måneder, eller du ved, det. Så noget tyder på, at Disney kommer til at ligge som nummer to kanal, streamingkanal i Danmark. Ja. Og det, man også skal vide med Disney, er, at Disney Plus har enormt mange produktioner i gang, altså helt vildt mange, så vi kommer til at se, altså de har rigtig mange penge, så vi kommer til at se, lidt ligesom hvis man kan huske, hvordan Netflix havde det i starten, hvor der var en eller to original, og så kom der bare rigtig mange, ikke? Så vi kommer til at se det samme, alene på Star Wars franchise, der ligger der omkring 20 nye launches, altså 20 nye serier inden for Star Wars inden for 2 år. Bare for at tage en, ikke? Og så kan vi gå til Marvel og til andre ting, og spillefilm og Pixar-film og alt muligt. Vi kommer til at se rigtig meget, der sker de næste 2 år på Disney Plus-siden, ikke? Så man kan sige, grunden til, at HBO Max har lavet det her med at købe op i de forskellige ting, det er, at de har tænkt, hvis ikke vi køber op og går sammen, så har vi ingen chance. Nej, jamen det tyder det også på. Altså, det er jo en kæmpe handel, der er indgået med Discovery. Det er en kæmpe handel, og det der er for danskerne, det er, hvis man ligesom kigger frem på, hvad er det så, de får med HBO Max, ikke? Så kan man sige, at det vi ikke helt ved, det er, hvad er det for en pris, de vil tage for det, for det er ret vigtigt i den her ting. Altså, hvad kommer det til at koste mig som dansker at få HBO Max i fremtiden? Og sandheden er nok, at det bliver dyrere end det, der er i dag.
Ja, men det var nemlig min næste spørgsmål, fordi man kan sige, noget af det, Disney Plus lancerede på, var jo et enormt godt tilbud. De kom godt fra land med en forudbestilling, og de fik lavet en god hype omkring det, og jeg mener, det var 50 kroner, nu er det så steget lidt igen. Og det er du vel nødt til. Altså, det har vi jo talt om før, det her med forbrugerne. Det er jo i sidste ende dem, der bestemmer. Det kan godt være, det er milliardvirksomheder, vi snakker om, men forbrugerne bliver jo i den grad nødt til at differentiere i den her streamingkrig også. Altså, de er jo nødt til at sige, hvem giver mig det indhold, jeg har brug for? Og HBO, er der sådan en eller anden, det hører man meget i USA, HBO har jo den her HBO tone of voice, altså der er jo den her, det er en HBO-serie, det må gerne gå lidt mere til kant, sådan har de hidtil været kendt, sproget er lidt mere vildt, parental advisory guidelines er noget andet. Vil vi kunne se, at det kan flytte noget for HBO her i Danmark, eller hvordan tror du, det kommer? Altså, man kan sige, at HBO-serierne er virkelig gode, og Game of Thrones er jo det bedste eksempel, ikke? Men der er også Sopranos, altså de har nogle af de, synes jeg, virkelig, virkelig gode tv-serier. Ikke? Det, man kan sige med det, det er, som er ret vildt, det er, at da AT&T, altså det der TDC overtog, der havde de en anden holdning til, hvad HBO skulle, og derfor så vi for halvandet, to år siden, der så vi, at alle de chefer, alle de indholdschefer, som har lavet alle de serier, vi taler om nu, altså Sopranos og True Detective og Game of Thrones, de gik alle sammen. Ja. De vil ikke finde sig i det. Og derfor kan man sige, at nogle af de tv-shows, vi ser lige nu, som er HBO-shows, de er stadig lavet af det gamle hold, fordi det tager ret lang tid at lave serier. Så de nye serier er ikke kommet frem endnu. Og det er altså et helt nyt hold af indholdsfolk. Og det lyder måske mærkeligt, som bare en normal tv-serie, der kan lide tv-serier, men det har rigtig meget at gøre med, hvem der er exec producers, og hvilke ting der er. Så nogle af dem er gået til Apple, og nogle af dem er gået til nogle af de andre, Amazon og nogle af de her. Så nogle af de dygtige, kan man sige, den feeling hvad er en HBO-serie, De mennesker, der har lavet det i over 20 år, er faktisk skrevet alle sammen til nogle af de andre kanaler. Hvad det betyder kommer til at, jeg tror, det har en betydning. Hvad det betyder præcis, det er svært at sige. Men man kan sige, du ved, nogle af de første serier, som vi ligesom så, altså hvad hedder det, dramaserier, som kom, hvad hedder det, som det første efter det her, ikke? Efter alt det her var ligesom sket, ikke? Det var den første ligesom HBO Max-serie, der udkom, som ikke var det gamle HBO. Det var The Flight Attendant. The Flight Attendant, ja, lige præcis. Og den kan man jo mene om, hvad man vil, men man kan sige, og jeg synes faktisk, den er okay sådan i sådan drama, du ved, mystery drama, dark comedy, ikke? Men det er stadig ikke, synes jeg personligt, synes jeg ikke, det er på det niveau, som at den en, du ved, man kan sige, det er HBO-niveau, som vi ellers ser. Nej, for jeg synes, det er mega interessant, det du siger her, Kjeld, fordi det er, for mig er HBO, ja, det har altid været et kvalitetsstempel, det kan jeg godt, det har jeg nødt til helt subjektivt at sige. HBO står for, du nævner selv nogle af de bedste af de bedste serier i The Sopranos, i True Detective, den her, det er voldeligt, det er grafisk, og det bliver lidt, sproget bliver til kanten, og hvis det er jo kæmpe, det er jo kæmpe, paradigmeskiftet, vi er i gang med at se. Så, altså, hvis man ligesom går ind i den position, Netflix har, der er jo åbenlyst erklæret, at det er for hele familien, det her. Og du fjerner det her, man kan sige, element af, hvad hedder det, HBO-feeling, så er det jo for at sige, at du skal ud og ramme de brede masser. Hvorvidt Flight Attendant er bred, altså det tænker jeg ikke, jeg er egentlig enig med dig. Jeg synes, den var ganske underholdende. Det var måske ikke sådan en, hvor jeg ud eller afsnit, men den havde da noget. Der var der noget dejligt frisk ved den, synes jeg. Men er det den type serie, vi kommer til at se på? Altså, jeg synes, det er for tidligt at sige det her. Altså, det, i alt fairness må man se, hvad de kommer op med. Man kan sige, at corona har bare stoppet alt i Hollywood, ikke? Altså, så vi kommer også med nogle huller nu her, altså fordi man bare kan kunne optage ting og sådan noget. Så i alt fairness kan man sige, at du ved, vi må lige kigge på det. Man kan sige, en af de ting, som kommer på HBO Max, er for eksempel en ny, man kan sige, den nye hvad hedder det, Gossip Girl, ikke? Ja. For eksempel, ikke? Altså, du ved, og det synes jeg, der er meget godt set. Altså, det er jo igen også, du ved, det, hvis man kan lide den retning, så er det super, super interessant, hvad der ligesom kommer. Så jeg tror, man skal kigge lidt på,
ligesom hvad der kommer, hvad der ligesom ligger. Men ja. En af de store ting, man har gjort her, ved at købe, ved at tage de her filmstudier og sætte dem sammen, det er, at HBO Max, fordi man har Warner Brothers, som laver, har filmstudier, store spillefilmstudier, der har man lavet det, og det kommer også til at ske i Danmark, når det kommer, det er, at nogle af de spillefilm, som normalt kommer i biografen, de kommer så ud, ja. Hvad hedder det, som film, på HBO Max, ikke? Det er jo store titler, altså. Det er kæmpe titler, og ja. Det, der er så vildt med det nu, det er måske ikke lige den her podcast, men det kan vi jo tage på et andet tidspunkt, fordi det har en kæmpe konsekvens for biograferne i Danmark. Ja. Det, der sker her. Og det er ikke kun, hvad hedder det, HBO Max, det er også Disney. Disney har jo lige meldt ud, Disney ejer Pixar, og der er for eksempel den næste Pixar-film, den kommer aldrig i biograf. Den kommer bare direkte til Disney+. Ikke? Det er en kæmpe lille ting. Også for danske biografer, fordi hvis man på nogen måde har fulgt Pixar, ikke, så ved man bare, ligesom, det er sådan en kæmpe pengemaskine for alle biografer i Danmark, der kommer en ny Pixar-film. Ikke? Det er bare væk. Og det samme sker nu her med nogle af de her film, som også bare bliver, du ved, som er kæmpe store, og som ligesom bliver ligesom som ikke kommer mere. Ja, altså jeg må faktisk indrømme, jeg må lige læse en ekstra gang, fordi det er ret voldsomt. HBO Max har jo været ude i US i lang tid. For lige at tage nogle af dem, du nævner der, Kjeld. Vi snakker om Dune, den spiller Nuevs version af Dune, som kommer direkte på HBO Max. Det er jo en oplagt biograf, Asger. Du har The Matrix 4. Det er ikke erklæret, om det kommer herhjemme, men det kommer i US direkte på HBO Max. Du har, og så har du så The Many Saints of Newark, som er, hvad hedder det, prequel-filmen til The Sopranos-serien. Så det er sådan nogle ret store baskere, som kommer på HBO Max. Ja, du har også den der Godzilla mod King Kong, eller hvad den hedder. Altså, du har også de store superhelte og supervillain-film, ikke? Ja. Og du har de store krimier også, ikke? Ja. Altså det er så vildt. Altså det er sådan et paradigmeskift, hvis man går på universitetet, vil man sige det, og hvis man er normal menneske, så vil man bare sige, at det her, det er fucking vildt, det der sker. Altså det er et skift, der er så vildt mediemæssigt. Og, ja. Og det får kunderne med, der køber HBO Max. Ikke? Ja. Og man kan sige, taberen i det her er ikke kunderne, taberne er biograferne. Ja, det må man sige. Det må man sige. Og så må man sige, hvorfor gør de dog det? Og de kunne jo godt tjene flere penge, hvis det først lå i biografen, så kom det der. Og det er fordi, at de har simpelthen regnet med, at ligesom med at Game of Thrones, der gør man det, at hvis man ser Game of Thrones, så bliver man hængende på HBO, bare fordi det er det. Så kan man sige, at det her det er noget, der gør, at du vil shoppe ind og sige, jamen, så vil jeg gerne have den her kanal, fordi de har de her film. Og ja. Så bliver du bare hængende, bare det, du bliver hængende 2 eller 3 måneder mere, er mere værd for dem end det her. Så det her, tror jeg, er, at det startede på grund af corona, men der er intet, der tyder på, at de ændrer det nu, når de åbner op igen. Nu kan det godt være, at vi nørder lige langt nok ned i det her, men jeg kan ikke lade være med at dvæle ved det her med biograferne, for det er jo fuldstændig vanvittigt, som du selv siger. Er vi så ude i, at dem, der prioriterer at tage i biografen, altså det er også nørder, der alligevel må sige, at selvom vi streamer meget, så er det sgu også fedt at se de store blockbuster i biografen. Så som nørdeoplevelse går vi derind, eller fordi vi vil have en familieoplevelse. Er vi simpelthen helt derude, at biograferne skal ramme præcis din målgruppe, de ved, i biografen? Men ved du hvad, jeg tror, at det, der er så vildt med det her, det er det eksperiment, vi ikke har set, fordi en af de ting, der gør, at vi går i biografen, er, at vi kan se den nye Pixar-film, eller den nye King Kong film, ikke? Ja. Hvis nu vi havde haft muligheden for 10 år siden ved at kunne vælge at se det på vores tv samtidig, fuldstændig på samme tid, ja. Hvad havde vi så gjort? Det åbne spørgsmål er, med fladskærmen, der bliver bedre og bedre og koster ingenting, så vi har, du ved, 50 tommer eller 65 tommer hjemme, ja. Og vi har god, og vi har god lyd. Jeg er ikke sikker på at jeg tror, at det her med det her vindue, som man kalder det, altså den her rettighed, at man kun kunne se det i biografen først, så man gik ned, blev nødt til at gå i biografen, hvis man skulle se den nye film, ikke? Ja. Hvis den nye Star Wars og den nye Pixar og den nye, du ved, ting,
er lige så meget, det er bare et klik væk, og du har allerede betalt for det, fordi du har betalt abonnementet på din HBO Max, eller din Disney Plus, ikke? Ja. Jeg er simpelthen ikke sikker på, om den oplevelse med at betale 200 kroner for en liter cola og en popcorn, ja. Modsat, du går ned i Netto, køber en pose popcorn ind i mikrobølgeovnen, og så køber du noget cola og nogle isklumper. Og altså, jeg samler ikke, alle dine venner, som du ikke ser, og siger, hey, kig over. Altså, jeg er ikke sikker på, altså jeg er simpelthen ikke sikker på, at den oplevelse er så stor. Nej. Med de store skærme også. Det er klart, hvis du kun havde sådan verdens mindste tv, du ved, i sådan bred, det der tykke tv, nu ved ikke, hvad det hedder, sådan billedrørs tv, ikke? Ja. Så jeg kan godt forstå, at det ikke var det samme, men du ved, med mit 4K tv nede i vores stue, ikke? Altså jeg vil sige, nærmest nogle gange står det bedre, end det gør i biografen. Altså, og du får ikke popcorn i nakken. Ja, præcis, og jeg får ikke en eller anden teenager, der starter sin mobiltelefon. Nej. Altså, så... Altså, jeg skal jo sidde og være fortaler for streaming, men jeg kan jo også godt lide at gå i biografen. Altså, jeg har det sådan lidt... Det kan jeg også godt, det er slet ikke det. Jeg siger bare, at vi har ikke set... Vi har ikke haft... Danskerne har ikke haft muligheden for at vælge en Pixar-film eller noget andet på samme tidspunkt. Nej. Og jeg tror ikke, biografen er død på nogen måde. Jeg tror, at man kommer til at lave de der fælles oplevelser, ligesom at man kan også sige, at du kan bare høre al musik på Spotify. Nej, der er noget andet end at gå ud og et spillested og få en øl og stå med sine venner. Selvfølgelig er der det. Der er nogle andre oplevelser. Ja. Men du ved, tirsdag aften skal vi se en god film, eller skal vi gå i biografen til en god film. Det kan godt være, at man så vælger tirsdag aften at blive hjemme. Ja. Det tror jeg, du har ret i. Men du ved, er Roskilde Festivalen død, fordi Spotify kom? Nej, det er det overhovedet ikke, fordi det er noget helt andet, det handler om. Ja. Altså, du ved, så jeg tror, lad os tage den snak, når vi om et års tid ser, hvad det gør, men for lige at afslutte biografsnakken, så kan man sige, at en af de interessante ting ved det der, de danske biografer får selvfølgelig nogle enorme huller i deres programmer, fordi der er jo en masse film, de regner med, der ikke kommer. Og man kan sige, hvad betyder det så? Jeg tror, det betyder, at vi kommer til at se nye måder at tænke dansk film på, altså måske sådan en komediefilm og nogle andre ting, som vi ikke har set før, som ikke er sådan, du ved, kunstneriske film, eller du ved, film om 2. verdenskrig, der er kun danske film om 2. verdenskrig, synes jeg lige nu. Men altså, du ved, der vil komme... Ja. Så jeg hører dig simpelthen sige, Kjell, at der bliver, som nogen af os drømmer om, et lille hul til at vise 2 serieafsnit i en biograf her og der. Ja, det tror jeg, biograferne lige skal tykke lidt mere på, men altså jeg vil sige, jeg tror, at biografen bliver mere et sted, vi går hen og oplever noget sammen. Det tror jeg, du har Og det ved jeg godt, Brie, men hvor tror jeg, hvor det er noget, måske en anden type oplevelse, end bare den film, man troede, man skulle se. Men igen, prøv at høre, det er gætteri, det er bare virkelig, virkelig interessant, og HBO Max har været en af de største, altså de har haft kæmpe interne kampe ved at stoppe biograffilmen. Det, de så har gjort, det er, det de så har lavet af kompromis, det er, at de siger, jamen det kommer på samme tid, de her Dune, eller nogle af de her store film, kommer på samme tid på HBO Max, som det gør i biografen. Men mange af biograferne har så sagt, fuck jer, vi gider ikke at sende det, hvis I sender det samme tid. Nej. Så du ved, så vi har, det er kun lige startet den her kamp, er kun lige startet med biograferne. Som jo er helt, jeg havde, altså for et år siden havde jeg jo ikke set, at det var biograferne, man ville kæmpe med. Nej, bestemt ikke. Men altså man kan sige, hvis vi lige vender tilbage, hvis vi tager fra biograferne og vender tilbage til dem, som det egentlig også handler om, altså forbrugerne. Hvis nu vi kigger på de danske forbrugere her. Vi talte jo om det, da vi talte om Paramount og Disney+, Plus, hvor meget mere kan sådan et dansk månedsbudget klare. Nu kommer HBO Max, og altså jeg går ud fra, det kan du kun gætte på, at HBO Nordic abonnementet opgraderes, bliver til HBO Max, eller vi var lidt inde på, om det måske bliver dyrere. De er jo nødt til at kigge på deres prispunkt også, hvis du skal have en chance, at det bliver dyrere. Det skal jo medføre akutte fordelser, at du betaler mere. Hvordan tror du, det bliver, altså hvordan tror du, at den helt almindelige forbruger kommer til at agere i streamingmarkedet her om et år, fra når den første del af streamingkrigen her er overstået? Altså jeg tror, at det vi kommer til at se, det er, at vi ser det, som vi ser i udlandet, hvor der er flere streamingtjenester, der er, at vi ser det, der hedder, du ved, subscription fatigue hedder det på engelsk, altså det, at man bliver træt, altså hvor meget gider man at abonnere på.
Og det måler man, men det er sådan en faktor, det er sådan en faktor, som man måler på. Og det man måler på på den måde, det er, at man simpelthen siger, vi kommer ikke til at have abonneret på alle de her tjenester. Det gør vi bare ikke. Så nu begynder vi at vælge ud, hvad for nogle tjenester vi skal have. Ja. Og vi har accepteret, hvis man er under 45, man godt kan lide streaming, så har man typisk i Danmark, så har man Netflix, så har man HBO Nordic, og så har man måske TV2 Play i en eller anden form, og så har man jo DR, som det er. Det er ligesom været grundpakken. Ikke? Ja. Og så kom Disney ind, og den er på en eller anden måde ædt sig ind, uden at man har droppet de andre endnu. Ja. Og det man kan sige er, at der er noget, der tyder på, at der kan ikke komme flere ind. Altså, hvis der kommer en til ind, så skal man smide noget. Lige præcis. Og det er der, vi er kommet til. Og man kan sige, HBO Nordic har en pris, hvis HBO Max kommer til at være over den pris. Fordi de ligesom siger, at vi har meget mere materiale, eller hvad det er. Så tror jeg, det får en udfordring blandt danskerne. Men det bliver jo interessant at se. Ja. Det man kan så sige, det de gør som modtræk, det er, at de tilbyder to priser på deres streaming. Det gør de i USA, og det tyder også på, at de vil gøre det i Danmark. Det vil sige, en der hedder, commercial breaks, og en med. Jeg tror faktisk også, TV2 Play har det, ikke? Altså man kan få TV2 Play med og uden, ikke? Ja. Commercial breaks. Jeg ved ikke, hvad prisen er på det, men det må man jo også vurdere, om man orker. Så selvom man betaler penge, så skal man sidde og vente på at se sin serie, og så lige se et eller andet om Rynkeby saftevand, ikke? Altså om man gider det, og hvordan, og man gider, hvor meget man vil finde sig i det. Det bliver enormt interessant at se. Jeg tror, at vi ser nogle udfordringer for første gang i de kommende år på dansk grund med det der med, om folk vil bare blive ved med at betale, det tror jeg. Jamen, det virker næsten ikke til, at det kan være anderledes. Nu ser vi også, nu snakker vi AT&T, som er TDC i USA. Du har jo også Telmore, og for den sags skyld også UC og teletjenester, som har streaming med i abonnementet, og det kan jo godt tale ind til folks den her... Men lad mig bare samle det hele, så ved jeg, at jeg har mit mobilabonnement. Tror du, det er en tendens, der kommer, vi kommer til at se her også, at vi ser andre, for eksempel telegiganter, gå ind og sige, nu køber vi. Ja, fordi det tror jeg, altså man kan sige, det vi ser internationalt, kommer også til at ske i Danmark. Det man ser, det er, man kan sige, vi som danskere, vi har brug for internet, ligegyldigt hvad, hvor vi er henne, om vi er i vores sommerhus, eller vi er på vores telefon, eller vi er hjemme, ikke? Og vi har brug for bedre og bedre internetforbindelser. Og sjovt nok, så er det teleselskaberne lever af. Og det, som de så gør, det er, at de lægger noget ovenpå deres teleforbindelse, som er det, vi altså det er ligesom vand, vi har brug for vand, ikke? Altså det, vi kan ikke komme udenom det. Og det, som de gør, det er, at de laver nogle større aftaler med HBO Max og nogle af de her ting. Så det der, det kalder man bundling, altså at man lægger tingene sammen. Ja. Og det, Telmore er, man kan sige, lige nu i Danmark, det bedste bud på det. Men vi ser også UC lave noget, der hedder UTV, og vi kommer til at se, Telenor lave nogle ting. Og sådan. Altså, der kommer flere forskellige tilbud i det her. Ja. Og der er ingen tvivl om, at det her, det kommer højere op på radaren på danskernes ting, at de forstår det her, når det her sker. Ja. Og de vil markedsføre, vil jeg gå ud fra det her endnu hårdere, når det her sker. Så det er rigtigt, at vi som danskere måske, man kan sige, lever med, at vi har vores mobilabonnement og vores datatjenester og vores næste iPhone og hvad det er, lagt sammen, og så kommer ligesom HBO Max og Netflix og sådan noget oven i det, og så har vi det hele liggende, og vores Spotify-abonnement og vores bogabonnement og sådan noget. Ja. Men vi kommer ikke udenom, at dem, der betaler i sidste ende, det er sjovt nok forbrugeren. Det er ikke sjovt, selvom det ville være dejligt, hvis det var teleselskabet. Ja. Så det er det ikke. Så der er ingen tvivl om, at det her, i sidste ende, der ligger regningen hos danskerne, og vi kommer til at tage et valg for det her, for det bliver dyrere for os med det her. Ja, det tror jeg, du var fuldstændig ret i. Og sådan afslutningsvis, så noget man kan sige,
hvis vi snakker position blandt de her streaming, altså i bund og grund, så er det jo en pengekamp, altså det er en kamp mellem de største mastodonter og konglomerater i USA eller andet sted, der ender i Skandinavien, om at få flest mulige kunder. Men det, der er lidt sjovt, det er jo, hvis du kigger på positionen, man kan sige, Apple og Microsoft har jo stærke positioner rent tech-wise. Hvis du kigger på Netflix, der er jo begrebet at Netflixe, altså der er også det mere lummer begreb Netflix and chill, altså du har alle de her termer, du kan koble op på Netflix, og det er meget nærliggende for en helt almindelig bruger at sige, ej, jeg havde tømmermænd i søndags, det bliver Netflix for mig. Altså Netflix har jo et navn, der bare har gravet sig ind i folks underbevidsthed. Hvordan er HBO's position sådan? Fordi for mig og for dig lyder det også til, har det jo den her kvalitetsstempel, men den almene forbruger, kan de kende forskel? Ved de, hvad en HBO-serie er per definition? Altså, man kan sige, at det er lidt mere, det man kalder i tv-branchen, lidt mere smalt. Altså, det er der ingen tvivl om. Altså, de her shows opfattes mere smalt. Men man kan sige, at det vi ser med HBO Max, det er lige præcis, at de introducerer nogle mere brede ting. Så for eksempel i deres reality-shows, der ejer de ligesom Bachelor-formatet for eksempel, eller altså, de ejer ret mange... Det er mest set tv-program i verden, ikke? Så vidt jeg husker. Jo. Altså, så de ejer ret meget af de her, du ved, hvad hedder det, reality-ting, og på børneområdet ejer de jo Cartoon Network, altså, og alt det, der ligger rundt om det. Så de har også, du ved, så det er en, altså, det er ikke fordi, der ikke er serier, der er brede, når man skal se det. Men det, man kan sige, er, at det, som de ikke har kørende for sig, HBO Max, det er, at de er meget amerikanske stadig. Og det vi har set, det har Netflix jo været, men det vi ser nu, der sker lige i øjeblikket med Netflix, og de er i gang med at producere meget mere internationalt. Ja. Og det vil sige, at de har set, at hvis man skal have vinde danskernes hjerte, og svenskernes hjerte, og tyskernes hjerte, så skal man også lave lokale produktioner på Netflix. Ja. Og man kan sige, der er de meget længere fremme i det her, så vi kommer til at se dansk producerede ting, vi ved, der er i produktion nu, som Netflix kommer til at sende her inden for de næste 1 til 2 år. Ikke? Og der kan man sige, der vil HBO Max stadig føles som en amerikansk kanal, hvor det andet, der bruger de mere og mere energi på at lave internationale produktioner oven i de amerikanske produktioner. Ikke? Jo, så man kan sige, de har Netflix åbner kontor i Stockholm. Jeg ved ikke, hvor vigtigt det er i den her større... Men det sender da et signal om, at Skandinavien også er et interessant marked. Det er det helt. Altså, og vi er rigtig godt med i Skandinavien. Altså virkelig godt med. Ikke? Altså du ved, hvad hedder det? Der er ingen tvivl om, at du ved, serier som... som Skam for eksempel har rykket så meget ved det skandinaviske marked i forhold til, at det er der, det rykker. Altså, så du ved, de ved godt, at de skal placere sig hos os, altså i vores sprogområder, fordi vi producerer trods alt ret interessante ting, synes de. Ja, og vi skriver gode bøger. Nu er det Kastanjemanden, der er på vej fra Netflix for eksempel, så man har jo taget det her Nordic Noir-element, krimi-elementet til sig i hvert fald i Skandinavien også. Ja, der kommer mange ting, og vi kommer til at se mere af det. Altså, det er bare, du ved, så man kan sige, det man kan sige sådan, med det her HBO Max, det er, at vi får en bredere kanal, end HBO Nordic er. Det er der ingen tvivl om. Ja. Og vi får en kanal, hvor der er flere programmer at vælge mellem, end der har været før. Ja. Om det så lige præcis er det HBO, vi to snakkede om, som man kan huske fra gamle dage, det er det nok ikke. Nej. Men bare lige for rundt den, så det bliver simpelthen mere mainstream. Det er det, vi kan forvente af HBO, at det bliver, den kommer til at favne bredere. Ja, der er i hvert fald flere mainstream-programmer, der kommer på, end der har været nogensinde. Ja. Det betyder jo ikke, fordi det er jo streaming, så kan der jo både være mainstream og sådan klassiske HBO-ting. Så det er nok en kombination, og så synes jeg, man skal understrege, de der spillefilm, det er altså killer-featuren på det her. Det er, at man får de allernyeste Hollywood-feature-film før biografen. Ja,
Det bliver det turning point, fordi det har jo måske været en udfordring for HBO Nordic. Lad os da bare sige det som det er. Det har især været på de klassiske serier, de har været stærkest, og måske ikke på det bedste filmkatalog. Så den feature vil jo blive altafgørende for dem. Det synes jeg er en meget diplomatisk måde at sige det på. Det har ikke været filmkatalog, de har levet så stærkt på. Absolut ikke. Nej, det kan vi hurtigt blive enige om. Kjell Reinicke, tak for at være med til at gøre os klogere på HBO Max, og vi glæder os jo bare til at se, hvad der kommer til at ske, forhåbentlig inden så længe. Vi glæder os helt vildt, og jeg kommer til at abonnere på det, så meget skal jeg sige. Det er sgu da en dårlig ting. Det er også en dårlig ting, for jeg vil abonnere på alt, så er virkelig en dårlig kandidat på, ligesom om jeg vil af med noget, for det vil jeg ikke. Nej, amen, jeg er i samme. Jeg kalder det jo livskvalitet, så nu skal der ikke gå totalt salg i den her fra os. Jeg kalder det arbejde, fordi det skal jeg sige til min kone, sådan, så det ligesom er, at man ikke, at det ikke er nyde til det hele. Så ved jeg ikke, om hun skal høre den podcast her eller ej. Men, det skal hun helt sikkert ikke, så jeg prøver at slide alle spor om den her podcast, alle steder på nettet. Så er der styr på det. Men til jer andre derude, hvad end I skal have HBO Max af dig, det har både Kjell og jeg i hvert fald anbefalet, at I skal. Og så er det jo ellers bare at holde øje på, vi elsker serier med, hvad vi skriver om HBO Max og de andre streamingtjenester. Kjell, endnu en gang, tak til dig. Selv tak. Og tak til jer, der lyttede med derude. Og husk, at I kan få meget mere indhold fra Vi Elsker Serier, hvis I lytter til vores podcast, der hvor I lytter til podcast, og følger os på sociale medier. Ha' det rigtig godt derude. Tak for nu. Du lyttede til Vi Elsker Serier's podcast. Husk at abonnere der, hvor du lytter til podcast, og følg os på Facebook, Instagram og på vielskerserier.dk.